Motivet her åbner dørene til et helt nyt univers. Og alligevel er det jo et gammelt univers, som bliver nyfortolket. Bjørn Vinblad genopstår i et samarbejde mellem Bjørn Vinblad Danmark og den fond, som bestyrer Bjørn Vinblads blå hus, som er det sidste hjem, han boede i, før han døde. Bjørn Vinblad var jo en multikunstner, som med krummelurer og farver skilte sig rigtig meget ud fra det, der skete i hans samtid, hvor alle andre var minimalistiske. Han var om noget maksimalist. Han dekorerede alt, hvad han kunne komme i nærheden af, og han var meget efterspurgt på alt lige fra teaterkulisser til tallerkener og fade. Så da Bjørn Vinblad Danmark fik lov til at begynde at nyfortolke, så var der et meget stort univers at tage fat på. Den kollektion, vi har lavet, den er lavet med gamle motiver, som vi har moderniseret lidt og sat på helt nye, moderne produkter. Vi tror selv på, at det er lige i Bjørn Vinblads ånd, for han var et meget legende menneske, og han elskede farver. Han elskede former. Jeg har lidt af produkterne her foran mig. Der er to termokrus, et lille og et stort. Der er et almindeligt krus med hank. Og så er der skåle, der passer til. Der er vaser, urtepotteskjulere, kagedåser, bakker. Og så er der den her lille, skønne lysestagefamilie, som vi synes er meget tro mod Bjørn Vinblad. Han var meget kendt for sine kvindeansigter, og især for øjnene, som man aldrig helt kunne aflæse, om de var sørgmodige eller nysgerrige, eller hvad de egentlig udtrykte. Så i serien med lysestager har vi lavet fem forskellige, som kan stå og snakke sammen som sådan nogle skvadrende damer. Det er i hvert fald fuldstændig sådan, han så på kvinderne. Kvindemotivet er meget gennemgående i den nye kollektion, fordi det var meget vigtigt i Bjørn Vinblads samlede univers. Men han var så alsidig, så der også var alt muligt andet, lige fra 1001 nats eventyr til sommerfugle på en græsmark. Vi har bare valgt i starten her nogle få motiver, som vi har strammet lidt op og sat over på nye produkter. Det var sådan med Bjørn Vinblad og farver, at han elskede alle farver. Han var meget inspireret af den blå, som man finder på det kinesiske porcelæn, og han var en stor kunstsamler, og samler af netop kinesisk porcelæn. Så den blå farve var selvfølgelig givet for os, den skulle med i den nye kollektion. Men derfra var det jo op til os at beslutte, hvilke farver vi synes, der skulle med. Da de kreative fik lov at gå rundt i det blå hus, i hans sidste hjem og i hans værksted, så fandt de så mange farver. De startede med at finde en skuffe, som de trak ud, og så de farverne, og så tænkte de, ej, hvor dejligt, så ved vi, hvilke farver han arbejdede med. Men bag den skuffe var der en hemmelig skuffe med lige så mange farver, og sådan blev det ved. Så der er nærmest ikke nogen farver, han ikke har arbejdet med. Så ud over den blå, som var helt selvskrevet, så er det også en sort, som igen mange forbinder med Bjørn Vinblad. Så har vi valgt en lilla, en rød og så de kække, gule og grønne farver. Det er den første kollektion. Så ser vi, hvad der er en succes, og så arbejder vi videre efter det. Måske med nye farver, måske med nogle farver ud igen. Og det med farver er jo også utrolig vigtigt, når vi tænker på, hvem vores målgruppe er. Vi vil rigtig gerne ramme bredt. Vi vil gerne ramme de kvinder, er det typisk, som er vokset op med Bjørn Vinblad, som har en nostalgi, en genkendelse omkring ham. Men vi vil rigtig gerne også ramme de unge, som ikke aner, hvem han er, men som bare synes, at det her, det er super fedt. Så på den måde, så prøver vi på at lave lidt, både til den ene målgruppe og til den anden målgruppe. Det, som jeg tror går på tværs af alder, det er, at nogen har jo et meget minimalistisk hjem med stramme, hvide og sorte linjer. Og så er det måske ret fint at lige kunne få sådan en farveklat ind fra en ny kop, en ny bakke, en ny urtepotteskjuler. Og så er der andre, der har mere romantiske hjem,
hvor det alt sammen bare kan blandes sammen med det, man har i forvejen. Nu er det jo sådan, at rent faktisk, så er det de færreste af os, der overhovedet har behov for flere ting. Det er egentlig ikke fordi, at vi mangler krus og kopper i vores hjem. Men det nye behov, vi har fået, som er opstået af de sociale medier, det er et selviscenesættelsesbehov. Det betyder, at vi har alle sammen brug for at vise på Instagram, på Facebook, hvor vi nu er på, se hvor tjekket jeg har gjort det med mine nye produkter. Vi har alle sammen fået et behov for at være stylister i vores eget liv.